mødte Sebastian nede i byen. Han sagde, I ikke er sammen mere. Nogle gange er det også meget godt lige at tage en lille pause fra hinanden, hvor man lige kan bare sådan mærke. Jeg har altså mødt en anden. Nå, er han her fra byen, eller? Han hedder Andrea. Andreas? Andrea. Andrea er en meget speciel pige. Jeg har faktisk naturen på recept. Altså mod stress. Hvor er det egentlig med til bryllup? Hvorfor tror du, der står Venus på ens nummerplade? Vi fisse var taget. Har godt scoret. Du skal mime noget, jo. Ja, det gør jeg også. Jeg kan så godt selv vælge sin familie. Hvorfor kan min kærlighed til mine venner ikke gælde lige så meget? Men det er ikke det samme. Jeres mor vil skilles. Ej, det er simpelthen for tageligt, Claus. Der er ting i mit liv, som ikke handler om at være en familie. Din lille kernefamilie er gået i stykker på grund af mig. Og jeres mor vil gerne have nogle børnebørn. Skulle hun kaste op? Ja, hun kan i hvert fald ikke være gravid, jo. Du behøver altså ikke påtale en eller anden særlig identitet. Man kan ikke eje hinanden. Kun naturen ejer os. Men jeg vil gerne være en familie. Jamen, det er vi jo også. Så vil jeg lade dig vokse vildt. Ligesom naturen vil gøre det. Så hvad er det? Er det rose? Orkidé? Ej, Claus, for fanden, mand. Hvad?